For mig er det ikke et produktionsdyr, men et levende væsen, der skal have det godt. Og for de fleste af deltagerne i staldskolen, så er det jo nyt at være en del af en staldskole. En staldskole er jo meget forskellig fra en erfargruppe, som vi kender den. Det er, at staldskolen er meget koncentreret omkring lige præcis det emne, som besætningen nu har sat som deres problem, de gerne vil have indspark til. Vi læste om, at vi kunne blive en del af staldskolen ved, at vi kunne være mange gårde om, og sammen skulle gøre det hele meget bedre på landsgennemsnittet. Og vi ville gerne bidrage med, hvad vi kunne, og selv få en masse gode input. Det er jo altid nemmere at se ting hos andre end hos sig selv, men så er det også fedt, når man så kommer hjem og kigger, okay, hvordan gør vi egentlig selv, og hvad har alle de andre sagt, og ja. De er rigtig dygtige til at hjælpe hinanden og komme med kritiske spørgsmål for at gøre hinanden skarpere på deres pasning og på deres pasning af både søer og anlæg. Det er jo sådan, for at holde en lav dødelighed, så skal det hele virke. Og det er både søer og ventilation og fodring og al styring af alle de systemer, man har. Og det er de rigtig, rigtig dygtige til at sætte fokus på. Det er jo sådan, at når en medarbejder spørger en anden medarbejder fra en anden stald, så har man ikke noget at klemme i forhold til at svare rigtigt eller forkert.